de er altid varmt tilgængelige. For det er vældig mye snø, man egentlig skal spise. Ja, for at få væske nok i den kroppen der, så skal det være mye. Er det vandet lunkent, eller er det... Ja, vi gør det lidt lunkent. Ja, for ellers så kan du... Det er samme med, når du kører ud. Når du kører ud med rovdyrsmat på en dag, hvor det er minus 30, så får du næsten ikke skjøttet op af bøtten på en dag. Så det er frysefaste. Åh, det var godt, vet du. De har jo, elge har en funktion, hvor de kan spise under vandet. Og så er det også med ulverne. Forstår mig. Kommunikation med lyd. Det er lyd, det kan være. Viser? Ja. Ja, lad den stå uløst. Hvis der sker noget, så kan en af jer komme ind. Så kan vi komme ind og hente dig, vet du. Det er greit. Dette kan vi. Vi er klar. Ja, gammel som 17 år, og han er bare pappaen til Shimmer der. Det var den sidste. Nu ser vi kanskje hvem som bestemmer herinde, for jeg skulle tro, det var den store han, men der er vældig nyt temperament på huerne. Rokker altså lidt over. Hvis I kigger lidt på ørerne, og så har vi her, skal se, det er, jeg kan lige fortælle lidt, det er navnet, det betyder kvit på fransk, og hanki, det er et samisk navn for dyb snø, og så har vi den sidste, som er her, han hedder gubil. Gubil betyder også på gammel fransk faktisk bare rev. Hvis vi kigger lidt på dem, hvis man kender lidt til fjeld. Ja, at man ikke har armen inde i kameraet, fordi de kan godt lide at stjæle. Er det det her? Ja. Så du bare lige har en sikring på det. Hvis man ikke har med, kan man bare vise dem hånda. Ja, det kan vi også på hånda. Se da, se godt. Oj, så flink. Oj, så flink. Ja. Nej. Nok. Se, du må se på fotografen. Så fine. Siden vi bare var 6-7 gange gamle. Og det er jo nemt så at regne ud, at vi voksede op uden et voksen ulveforældrepar. Men det kan ikke lade sig gøre.
terge dyrene. Sett den i hodet. Jeg kan altså lige op og se lidt på hende. Men også den her liggeposition, altså playbound, det er også en godt udgangspunkt for, hvilken retning man skal skifte. Og så bare se det ud.